snakke en af dette århundredes allersmukkeste kærlighedshistorier. Og derfor har jeg inviteret dig, Sixten Sparre. For år tilbage, der mødte du linedanseren Elvira Madigan, og I blev, må jeg sige det, hovedkulsforelsket i en komiløs affære. Det var så vildt, altså. Det var helt flot. Vildt flot. Altså, det er sådan bare... Men så får vi så også problemer, ikke? Ja. Hvad er det, der sker med kærlighed? Det er bare sådan noget, mine forældre kan så bare ikke acceptere Elvira. Nej. Kalder hende nul og måsen og sådan noget, ikke? Det virker meget respektløst. Altså, det er sådan vildt, altså også bare fordi de ikke kan nøjes med det, men de også skal tatovere det i hovedet, både, ikke? Så I må heller ikke blive gift, kan jeg næsten regne ud? Overhovedet ikke. Det kan jeg overhovedet ikke. I kan altså ikke få hinanden? Overhovedet ikke. Så at vi beslutter os simpelthen bare for at kollektivt selvmord, ikke? Ja. Sådan en dejlig dag, ikke? I Lyngbakkerne, ikke? Hvor vi spiser en dejlig frokost, og så elsker vi bare sådan helt vildt, ikke? Ja. Så slår han så ihjel, ikke? Ja, gud, ja. Med en ske. Du slår hende ihjel med en ske? Jeg tævede hende ihjel med en ske. Ja. Så forstår jeg så bare ikke helt, hvordan det kan være, at du er i live, hvis I beslutter for, at du skal slå hende ihjel, og så slår dig selv ihjel. Hvorfor er du her så nu? Vi har ligesom ikke aftalt, hvornår jeg skulle slå mig selv ihjel, vel? Nej. Det kan sådan ligesom ikke. Og så er også det lige når jeg tævede hende ihjel der, ikke? Så bliver jeg bare sådan træt, ikke? Ja. Meget, meget træt. Jeg skulle lige have en lille dur, ikke? Ja, det er klart. Så sov jeg bare sådan helt vildt, ikke? Det bliver mørkt, ikke? Så vågner jeg op, ikke? Så kan jeg ikke finde ske. Det er mørkt. Men hvor lang tid siden er det? Det er så ærgerligt, ikke? Men hvor lang tid siden er det? Så 4 år eller sådan noget. Så der er jo også 3-4 år til at finde en anden ske. Jeg er skide træt. Jeg er skide træt, ikke? Jeg overgår ikke at finde det. Jeg er tidspresset, ikke? Jeg kan ikke finde ske. Ja, der er ikke en ske her. Du kan få. Hvorfor tager du den her? Så tæver du ihjel med den. Det er sgu ikke den samme ske. Det er jo ikke det samme, vel? Det er en glimrende ske, der tæver folk med. Ja, ikke? Jeg bliver vildt træt nu, kan jeg mærke. Ej, nu jeg synes, du skal tæve dig ihjel med... Hallo? Jeg er så træt. Altså, Du kan gå udenfor og tæve dig ihjel med en ske. Ja, det kan godt være. Så godt, det. Det kan godt være, at jeg taber den igen, ikke? Nej, nu tager du den med, ikke? Jeg kan ikke blive så træt, ikke? Ja, ja. Ej, Sixten Sparre. Ej.